Hvorfor gå og holde af og holde om, når man kun ser hule folk og egoister, og belemres med kulturens fattigdom. Jeg går ind for kødets lyst, men for medister er der noget særligt ved det, man kalder kærlighed. Spurgte jeg og sagde, hvem tør tro på kroppen, sjæl og ånd? Du kan svare, da du kyssede min hånd. Se, hvor livet dog er tom, blev jeg så vild. Der er ufred her og der og alle vegne. Der er sult og nød og stor elendighed. Og når vi skal ud, begynder det at regne. Jeg er træt af togets snak og siger ellers mange tak. Så jeg spørger dig, findes godhed i menneskers mørke sind? Du kan svare, da du kyssede min kind. Hvad med splid og nag og al den megen vold? Er der forskel, synes du selv, på os og aber? Jeg tager sandelig mine mange forbehold. Visse folk gør mig så træt, se hvor jeg gaber. Findes ømhed, er den til tolerance, om du vil. Har jeg ikke ret, når jeg nu påstår verden, den er ond? Du kan svare, da du kyssede min mund. Det er svært at være klog og filosof, hvad jeg ellers har for vane og kutyme. Men jeg løber meget hurtigt tør for stof, når jeg ser på dig og aner din parfume. Jeg må tage mig lidt i jagt, ellers får du ødelagt al min mistro, al min tvivl og pessimisme på min vej, som forsvinder, når du sådan kysser mig.